Hej kære Facebook. Jeg vil bare lige sige, at jeg vil ønske, at man kunne snakke med sit barn, men desværre. Jeg vil ønske, at jeg kunne fortælle hende selv personligt, at hendes morfar er indlagt, og han ikke reagerer på, når vi snakker til ham. Kun ved berøring reagerer han heldigvis. Men vi håber selvfølgelig, at han bliver rask. Og vil bare ønske, at vores barn og vores datter, hun kunne besøge dem. Hendes mormor og hendes morfar. Fordi jeg ved, hvor meget de betød for hende. Og jeg ved, hvor meget hun betød især for hendes mormor og for hendes morfar. Og hvor meget de har kæmpet for hende sammen med os. Og hvor meget de har gjort for, at hun kunne komme hjem til familien igen. Men det var alt for nu. Jeg vil bare ønske, at hun var her, og man kunne snakke med hende selv. Og fortælle hende alt, hvad der er foregået. For hun skal kende sandheden, og hun skal vide, at vi elsker hende. Og vi har gjort alt for hende. Og virkelig gjort alt for at kæmpe for hende. Og vi vil støtte hende i alt, hvad hun gerne vil af uddannelse og job. Det har vi altid vil. Men alle andre har faktisk kun løjet for hende. Og løjet over for os. Og forsøgt at splitte hende mellem os. Men det var alt for nu. Jeg håber, der er nogen, der ser det. Hej.